En kvinde fotograferer sin mand på deres bryllupsrejse. Han fotograferer hende. De nygifte amatørfotografer er kunstneren Vilhelm Hammershøi og hans kone Ida Hammershøi. At fotografere er for de to et mål i sig selv på rejsen. Der er ganske vist tale om turistfotos, men der synes alligevel at være en sammenhæng mellem fotografierne og Hammershøis malerier og tegninger. Fotografierne demonstrerer en bevidsthed omkring, hvordan et billede kan komponeres stramt, samtidig med at rum og atmosfære omkring en figur fastholdes. Som Vilhelm har Ida en sans for at centrere figuren på billedet mod horisontens linjer, ligesom de store tomme flader, som ofte omgiver figurerne i Hammershøis malerier, også ses her. Ida og Vilhelm Hammershøis samarbejde om fotografiet er begyndt allerede inden de bliver gift. I tiden omkring deres forlovelse er Ida fastholdt og foreviget i fotografiet her. Hammershøi har tegnet et kvadreret net over motivet for at bruge det som forlæg til et portræt af Ida. Men arbejdet med fotografiet synes at stikke dybere end blot overførslen af motivet. Den særlige samtidighed af nærvær og fravær, som kendetegner fotografiet som medie, interesserer tilsyneladende maleren. Vi kommer på en gang helt tæt på Ida, som fastholdes i tid og rum, mens fotografiet samtidig minder os om, at øjeblikket er forbi. Det kommer aldrig tilbage. Spillet mellem nærvær og fravær har Hammershøi overført til sit malede portræt af Ida. Gennem små forskydninger i Idas placering peger han på, at nok er Ida til stede i motivet, men billedet synes at rumme den mulighed, at hun hvert øjeblik kan rejse sig og gå. Måske er det kunstnerens ønske om at formidle forlovelsessituationens endnu usikre og nye situation. At Ida på en gang er fastholdt og på vej væk. I Hammershøi-familien er Vilhelm og Ida ikke de eneste med en interesse for det dengang nye medie, fotografiet. Det store arkiv af fotografier, som familien ender med at efterlade sig, vidner om et hjem, der dyrker fotografiet. De indkøber dem, samler på dem, lader sig flittigt fotografere af professionelle fotografer og fotograferer selv. Kunstnerens mor Frederikke Hammershøi og hans søskende Otto, Anna og Svend Hammershøi fotograferer alle sammen. I forbindelse med dette usædvanlige fotografi dukker endnu et navn op. Det er nemlig Vilhelms samtidige kunstnerkollega, Valdemar Schönheider Møller, der har taget det. Det gådefulde portræt af Vilhelm med paryk og kostyme, hvori han både betragter sig selv og os i et spejl, fortæller om det samarbejde, den leg, de to har omkring fotografiet. Schönheider Møller eksperimenterer med fotografiet, parallelt med, at han er hyppig gæst i Hammershøi-hjemmet. Og Hammershøi-familien optræder på en række af hans optagelser. Men hans kameraøje hviler dog oftest på Anna. Anna Hammershøi, som han er forelsket i, uden at hun dog gengælder hans følelser. Igen synes der at være et klart slægtskab mellem fotografierne og Hammershøis malerier. Hammershøi har malet Anna, som sidder i en stue, og der er en stærk følsomhed i maleriet. Følsomheden kan man især se omkring Annas ansigt, som træder frem ud mod den hvide dør, hun sidder op imod. Og det er ligesom, vi ser hende igennem sådan et meget forfinet og sløret filter. Huden træder meget stærkt frem, og det ser vi også nede i Annas hænder, som sådan føler sig frem i maleriet. Især hendes venstre hånd, som sådan griber ned på tæppet, hun sidder på. Og følsomheden trænger helt ud i hendes fingerspidser. Schönheider Møller har taget et fotografi af Anna, der sidder og spiller klaver. Og over hende hænger maleriet, som Hammershøi har malet af hende. Annas hånd på tangenterne modsvares af hånden op i maleriet, der føler på stoffet, hun sidder på. Også over i spejlet på væggen overfor har kameraet fanget Annas hånd, så der kommer et fint
en fin sammenhæng imellem fotografiet, maleriet og Annas liv. Blandt de mange efterladte fotografier fra familien Hammershøi findes en serie af mere eller mindre iscenesatte optagelser af familien i deres lejlighed. Jo mere man ser på dem, jo mere fornemmer man, at de er omhyggeligt arrangeret, og at de på mange måder relaterer sig til Vilhelms malerier og tegninger. Vilhelm og Frederikke Hammershøi sidder ned. De læser begge. Ida står op. Hun kigger sin svigermor over skulderen. Hun er klædt i en lys kjole og har tydeligvis en lidt anden rolle end de to øvrige. Hun læser med. Det ser ud, som om hun skal opdrages, og måske ved at finde sin egen rolle som Vilhelms hustru. Den har hun tydeligvis ikke helt fundet endnu, sådan som det ser ud her. Den samme udforskning af relationen mellem Ida Hammershøi og Frederikke Hammershøi går igen i et maleri af Vilhelm Hammershøi. Her ser vi Ida sidde sammen med Frederikke omkring et mahonibord, der minder meget om det, vi så i fotografiet. Frederikke læser igen. Ida er i gang med sit håndarbejde. Kunstneren udforsker kontrasterne mellem lys og mørke, mellem det helt dunkle og mellem de stærkt belyste partier. Og vi fornemmer også, at han har udeladt noget af det, som var tydeligt i fotografiet. Noget at vælge fra, men det skaber en fortættet og intens stemning, hvor hænder og ansigt og netop absorptionen kommer i fokus. Fotografiet handler ikke kun om at definere et motiv, men også om at selektere og vælge fra. Om at se bort fra rummets helhed og få adgang eller tage sig adgang til et andet rum. Det er ikke kun et spørgsmål om at rammesætte og beskære, men også om at trænge sig på og fange figuren og tingen i billedet. Fotografierne stiller spørgsmål til os. Er det en eller flere i familien, der afprøver fotografiets muligheder? Spiller de mere eller mindre bevidst med på Vilhelm Hammershøis motivverden? Eller Schönheider Müllers? Annas? Frederikkes? Vi ved det ikke, men vi har en fornemmelse af, at alle indtager deres roller og spiller med. Billedet tages. Tiden fastholdes. Rollerne fryses. Dramaet igangsættes. Hammershøi får os til at se på det upåagtede. På bortvendte nakker, møbler, hjørner. Også her iscenesættes alt. Møbler og mennesker stilles i hjørner, og vi suges med vinkler og beskæringer mod en sært dragende tomhed. Valdemar Schönheider Müller står i skovene uden for Paris. Han iagttager solens lys mellem træstammerne, laver studier af modlyseffekter og fastholder øjeblikket i udvalgte kompositioner. Meget lig Vilhelm Hammershøi, som på samme tid står ved fortunen uden for København. Han ser også på solen, på modlyset, på træernes forbindelser til hinanden og fastholder et øjeblik i naturen. Som tog han med sine pensler et foto af en tid, der er lige nu. Vi ved ikke, hvem der inspirerede hvem. Var det Hammershøi, som så Schönheider Müller over skulderen i mørkekammeret? Eller blev Schönheider Müller inspireret af Hammershøi, hans malerier og familie? Måske var det en gensidig udveksling, et samspil og en eksperimenterende leg, hvor de i deres værker fangede øjeblikket og reducerede og komponerede virkeligheden til et åbent billede, som kalder på tanker. I en evig fremkaldelse af billeder, skrevet med lys.